Jeg lander lige bag dem. Jeg så slet ikke, de havde skudt raketter efter mig. Nej. Jeg er en i min bygning. Please, shotgun. Shotgun her. Han har shotgun, tror jeg. Sådan. Nej, det har han ikke. Men han stillede sig ud, så jeg kunne nok ham. Jo, tak for mig. Jeg blev nedladet, så det sagde noget. Bare en mand på Ivin. Det er ikke. Nå, det var ham, der lige launcher holdet der. Hvor er der? To mind. Der bare løber helvede der. Dumb rush lord. Er der en close på mig ind i det blå her? Skider 9. Great. Du er god, Sange. Yeah. Ja, jeg fik også dem herovre. Har du miniskud? Ja, 36. Jeg har droppet. Oh, der er en lige her. Lige vest. Nice. Launchpad og minis og bål og alt er gode. Ligger også en bål, hvis det er. Nej, jeg tror jeg kører med min semi-auto. Super. Har du brug for noget? Han havde latterlig meget. Jeg har fået latterlig meget. Både 3 år. Nå, han fandt en lane, og derfor han løb. Nej, jeg har fået mig selv ud. Nej. Det giver mening. Okay. Jeg så bare, jeg tænkte nok, at han var på hold med ham, den anden også. Spurter han bare derude, ikke? Ja, står og ja, nå. No. Ja. Nu ville man gerne have haft en sniper. Du har bare taget en. Ja. Men skulle jeg holde en min minis? Du fik ikke den ene, vel? Ja, den ene er nok, men den anden hoppede ned om bagved. Jeg ramte ham kun én gang. Der er en, der står deroppe og reviver. Det er godt spillet, mate. Jeg ved ikke, om det var dem. Jeg fik. Nej, han skyder sig efter mig. Ja, ja. Sådan rammer den, det er de skud. Det var grædt. Det er en håndlingespil, eller hvad er den? Nej. Skidt med autoren. Nu vil jeg hellere have taggen, måske. Det er vores. Det er det nu i hvert fald. Skal vi have noget action? Jeg kan ikke ramme det.
Hey. Jeg kunne godt ramme den. Mit første skud røg direkte igennem ballonen. Nice. Ja. Jeg tror, det var langt til en burst. Ja. Jeg hopper bare rundt, så udsat her. Altså, de kunne komme over hvilken som helst bakketop og så nakkes. Nej, det gør de ikke. Tør de ikke. De kommer til at tage den sniperslut, så rammer de ikke. Og så bliver det en fair fight. Ja, der stikker midcats. Skal vi ikke have den der? Jo, det vil jeg jo gerne, men for en af mine shotguns. For min grenade launcher. Nej, tager den ikke. Hvor meget mere skal den end blå? Hvor meget mere den skader end den blå? Ja. Jeg tror ikke den skader så meget mere, men kuglen den flyver hurtigere. Den flyver hurtigere, okay. Ja. Der er ikke, så er der ikke lige så meget drop på heller, så jeg tror den alligevel. Okay, det kan kun med tag. Og det vidste jeg faktisk slet ikke, det der. Jeg troede kun, det var forskellige skader, de havde. Jeg er ikke sikker. Jeg hørte bare, at en af dem sagde det til mig på et tidspunkt. Det tror jeg. Jeg stiller ikke så meget på sig, men sådan noget. Jeg tænker bare, ja, det er sikkert sandt. Jeg skal være blevet trollet alt for hårdt. Vi skal tilbage igen, når det er ved cirklen. Åh, der er tårn lige fra den. Og et porterfort. Jeg kan ikke se, om nogen sidder der. Der er nogen. Ja, nogen der bor en helmede dobbelt. Tre mand, så jeg. Nu bygger jeg et job, så du ikke kan se noget, hva'? Jo. Jeg går lidt længere frem og spammer grenade launcher. Det gør de vist også. En nok. Der var ikke en spiller, der. Jeg kan ikke låne til, det der, de tog fejl, altså. Nice. Åh, der kommer til den her. Ja, det gør mig hurtigt. Nice. Og så mod vest et eller andet sted. Ja, oh, yeah. På containerne. Det bliver nok det noget. Og cirklen kommer nu. Oh, der er også nogen, der skyder bagfra. Nord. Tre mand. Porterfort. Rocket launchers. Nah, whatever. Jeg har et launchpad, hvis vi er væk. Eller hen mod den eller andet. Ja, vi skal hen mod et eller andet, ikke? Er du med op her? Ja, jeg er med. Så er tre mand herinde. Jeg lander lige bag dem. What the fuck, han fik mig ned der. Han fik jo skudt sig selv også. To der nu. Ja, der er en herinde. Ned. Der er der mand. Åh, han er hoppet ud. Fed. Nice. Okay, nu fik jeg raketter til min rocket launcher. Sweet. Jeg har også en masse raketter også der. Fik jeg også et launchpad med. Og et bål har jeg. Okay. Jeg får lige fuld liv igen. Okay, jeg kan tage tilbage til det andet, når jeg lige får et boost den mod. Ja, sure. Du skulle have mugt det her.
Jeg fik lov til at komme om bag ved dem igen, fordi de kigger på dig, så I. Jamen, det er nice det der. Men når den ene overspiller, så har de alt for meget fokus. Ja. En god slat. Åh, en hop, og han hoppede lige på det. Okay, det er sådan lidt. Han ramte ham én gang. Okay! Ja, der var en herovre. Der kommer han rundt i den der. Og de er mod hinanden. Ja, nej, nej, nej. Okay, det var rimelig imponerende, den der sidste. Jeg så også ikke det sidste skud. Nej, zone. Jeg kommer til at blive tækket på gang. Nej, jeg tror, det er okay, Stang. Er det ikke en chokker? Jo. Ej, jeg chokede, da ham der pushede mig. Jeg hørte slet ikke ham den anden, der var der. Han stod lige bag mig. Ja, men jeg tror også, der var alene, der launchpaddede. Da vi lavede fuldkommen sig faktisk. Vi lige så snakkede om alt for meget fokus, når der blev launchpaddet. Ja. Jeg hopper efter ham, og du står og kigger. Jeg sad bare skud efter ham. Ja. Står lige der. Ja, over til venstre. Ja. Arh, den kunne jeg godt lige have lød ind i. Hvis man var ledet parallelt med, eller herpendi... Årh, oh, det er lidt... Så der stille, fru Helle. Og så nakkede han din nu. Han er den sidste. Han er den sidste. Han er den sidste. Han er den sidste. Nej. Årh! Jeg synes, du bygger af metal. Hvor hurtigt er stykker i starten? Altså. Han har hoppet ned ved stenen. Ja, han er dernede ved stenen. Han er dernede, ja, der. Ja. Har du ikke en granat, Martin? Ja. Jeg kan presse ham med den, hvis det er. Presse ham ud. Det gør du ikke nå. Han healer. Tag den på siden. Jeg tror godt, du kan ramme, hvis du sidder på siden. Ja, tak. Tak for carry. Tak for carry. Jeg fik lige ordnet mine ting imens. Så sende. Der er masser af mat, så selv så vi skal ned, så vi bygge det igen. Hjem til Salty. Oh, hjem til Chaos Salty. Jeg lander op på bjerget, drenge. I'm sorry. Jeg går ned til det. Det er okay, bare du lige caller den lidt tidligere. Hvor er det, han? Altså, hvad er det? Så kom han. Gider det her spil, lad være med at lagge lige når jeg skal til at skyde folk, hva'? Kan du fortælle mig det, Mr. Astronaut? Jeg føler lidt, der kommer et rocket lige i hovedet på mig. Kan du have sagt det? Jeg fik nok det. Var det dig, der bruger rockets? Nej. Der er to over på... I mean, der er to over ved tanken. Okay. Jeg kan gøre så meget ved det, jeg har ikke intet. Ret sikkert på, at de pusher efter dig. Ja, det gør ja. De. Går de bag ham? Okay. Ja, der er en af dem, der gik efter mig. Jeg tager det, de putter. Jeg var se en, der var ham med ryggen. Se en til ovenpå. Nej, så tager jeg det forkert på grund af loadoutet. Nej, fuck, jeg hader mig selv, det, når jeg spiller sådan. Står
Prøv at tage mig andre. Prøv at pisse. Det var svært, den der. Det var bare en plane, der... For helvede, man! Den er nemmere at analysere til gengæld. Hvad med hvad? Der ramte din skud. Fordi den der var ikke så meget andet at gøre der. Nej, jeg rammer den ene. Med den grå tag. Og så vil jeg skyde ham igen. Og så ren refleks, så skifter jeg over på taggen til at starte med, fordi... men der er min fucking SMG i stedet for. Og så lige så når jeg hører det ene skud der kun går af, fordi jeg trykker for shotgun-skud, så prøver jeg at skifte over til taggen, og det tager jo selvfølgelig en krig. Men ham der, du skød efter. Den allerførste. Løb væk fra dig. Så der var ikke nogen grund til at skyde på, medmindre du havde clean skud. Det havde jeg også! Jeg fik også et clean skud. Jeg fik max damage med taggen. 137. Jeg gav 297 damage til spillere. Det vil sige, at han har haft 3 i liv. Det er ikke meget liv. Det er ikke meget liv. Nej. Han er en mile. Okay. Der ligger også et medkit op i det grå. Nå, så er jeg bare så langt. Ja. Ligger blandt andet der, så lader det gå for. Se til, hvis du finder en shotgun. Dropper du mini, eller havde du droppet? Ja. Ligger også fuldt. Den gider du ikke selv tage. Nå, den tager den bare. Goddammit. Var det til at se det? Ja. Der er ikke grund til, at jeg ikke samler det op. Okay, der løber nogen ind i. Vi skal bare i kamp. Vi skal bare i kamp. Skal du have en sniper, eller er du good? Nej, lige meget. Vi skal bare i kamp. Hvor var de henne? Lige der, hvor der bygget, eller? Vi løber omkring Doghouse. Doghouse. Okay. Står stadig og smadrer ting derinde. Hej, ja, jeg ser det. Og hvad er det, der lyser der? Er det en busk? Eller er det en skin? En no-skin. Det er spændende. En minigun. Oh. De gør med at vælte hele siltet, eller hele vildtagen. Der er en under mig. Op på huset, Doghouse. Jeg ligger nu skudt ned, inden du bare skal der. Ude. Op på banken. Ja. Jeg kan godt lide damage. Jeg siger ikke en dyt, så jeg kan komme med alkoholsen. Jamen, jeg har virkelig, virkelig svært ved at snakke samtidig med, at jeg skal koncentrere mig. Så damage, siger bare, oh. Der er ingen, der skyder efter ham bagfra. Ej, det er fandme uheldigt det der lige at... Du gav ham en ørering. Du kunne bare skyde. Du gav ham en ørering. Okay, jeg skal lige have de der kills der. Det kan ikke passe. Jamen, vil, det... du ikke, vil du ikke holde ham der, eller? Han der er forsvandt. Ja, han gik om bagved. Okay. Det er bare, når han kommer frem her, når der er pusher, så kunne du have hjulpet mig med det. Nej. Det er fint, jeg klarer den selv. Damage, han regner rockets på. Yep. Jeg skal lige blive der. Åh, fra siden. Nede ved damage, yep. Inden for basketbanen. Jeg laver din course damage. Han er inde på basketbanen nu. Han bygger. Damage bygger så lidt op. Han bygger op til damage. Wow, ja. Nej, det var det dårligste, jeg skulle have gjort! Bare gem dig. Han er ved. Han hopper ned. Bare kom højt op, og så gem. Så er det jo sådan push. Ramt igen. Ja, når han var lidt, jeg reloader lige. Så er damage. Så skal du lave en bog. Så får du ikke nok af dig selv lave damage med den der. Det kunne jeg ikke finde på.
Oh, man. Du skulle lige have noget retribution. Hvad nu? Nå. En lame. Jeg synes ikke, du rammer den. Nå, det gjorde du så. Jeg gik igennem dit hoved der, Samis, da du hopper hen. Og typer ham lige i en væg foran dig. Ja, jeg troede ikke, han ville nå at bygge den der væg. Nå, okay. Der havde jeg allerede spammet den der knap rimelig meget. Er der ikke noget bandist der, ja? Det gør et medkit op ved lame en. Åh. Ja, for lige bandation og sådan. Åh, det ligger fuld skjold. Ej, så sikkert er der et launchpad. Ja, en dag, vi skal komme ind og hygge. 7 metal der. Skal du bruge nogle metal? Nej, ja, I'm good. Okay. Men der blev godt nok bygget af mig der, og det var næsten okay. Det meste af det. Stort pænt. Du har noget også i liv, det er jeg glad for. Du fik da i hvert fald spærret af for ham, eller? nej, jeg havde bare ikke lige plads. Vil du have en bold action, eller vil du have den der rocket launcher, fordi jeg får dræbt mig selv med den? Ja, nej, nej. Og er der også raketter, tænk? Du kan ikke bare gå uden raketterne. 36 raketter. Jeg kan bare lade ligge midt i den. Nej, du kan ikke stikke, tror jeg. Jo, jeg har plads. Nå for helvede. Ja, ja. Den er lige ovenpå os. Oha. Hvad går du rundt med egentlig så? Du går med en AR, ny shotgun og bolt. No. Ja, med den nye så behøver man kun en. Agtig. Ja, det kan du fortælle til dig selv lige en tid. Fordi han skyder hurtigere end dig. Nå, jeg tror hellere jeg vil have... Ah, okay. Pumpen. Sådan, Davis. Sådan. Så er det ikke i tvivl. Mm. Det er stadig ikke klart noget. Lige vest. Så er det jo en eller anden. Det er sådan en, han lander bygge. Jeg er lidt bange for. Nej, det var en. Han er virkelig vestligt, ham der stoppede for snap. Nede foran huset. Inde i huset. Inde i huset. Broken down. Nå, det er hus. Øst. Jeg så bare nogen, der byggede ude foran, eller dernede ved tanken. Men jeg ser ikke noget dernede nu. Han er død instant, så jeg ved ikke, om han er mage. Nå, ham bag tanken, det var ham, jeg lige der. Okay. Har du en sted? Stræng ned, stræng ned. Kommer ind, vil du. Ja. Ah, han var rimelig slow. Jeg ramte ham en gang. Nå, sej. Ved du hvad, jeg har skjold til dig. Og medkit, hvis du gør mig helt op. En flå af jer. Kan du tage minis igen? Ja. Ellers har du på. Nej, droppede dem. De er ikke hernede. Nå, okay. Følger sammen. Okay, har du to launchpads? Hvad? Ja. Er du masser af materialer, ikke? Jo. Se, det var snart lidt op på bakken. Ja, bagen. Samme sted vi kom fra. Ja. Får launchpad op efter dem. Jeg er så dårlig til at ramme. Det er jo lidt sådan. Nej, du skyder mig ned. Havde du medkit? Ja. Okay, så du kan komme og give mig det. Det kan jeg gøre. Står fire mand op. Ej, det bliver svært. De pusher. En nede ved huset. Jeg dropper her. Ramte ingen af. Der er nogen, der pusher bag ved os. Flyver efter. Det er godt, så den lige. En close på mig. Nej, jeg giver ham... Åh, okay. Kom! Åh, det er med.
Back that worm. Hvad sker der for et ord, mand? Eller navn hedder han. So get him fucked. Get fucked. Get some. Take it. Get it. Eat it. Skød du med vilje der? Ja, ja. Det var sgu potential. Ja. Var der nogen launchpad damage? Nej. Jeg havde... Ja. Eller måske. Nej. Jeg tror sikkert, du er død. Tjek lige, om de har launchpad. Det har han! Damn it, du har leveret mig. Jeg står med kurs på dig. Wow. Sæt ham, sæt ham, sæt ham. Bare gå efter ham på træet. Han er sæt over det. Ej, det er jævligt, mand. Nej, han er nok, han også der. Why? Please? Jeg kan udlægge det at spille. Det er fortjent, for de kommer og pusher sådan en tart, når vi er fight på en anden, så hvor vi bare har lukket. Fuck, det var en dårlig fight. Jeg ligger bare der. Jeg kan ikke bare lige hånden, så jeg flyver op med hånden og så. Jeg satte lovnspændet på jorden, og så bare prøvede at komme op på banen eller sådan. Jeg vil bare gerne have dig med. Ja, en anden gang, så gør du bare, så spiller du bare, som du vil. Ja, men også fordi, og så... det er også selv hvis jeg ikke har fået dig med, så har stadig været decoy, så har jeg taget fokus, så du kunne lave noget andet, så det var dumt at spille om af. Ja, altså, da jeg så, de kom bagfra, så prøvede jeg at komme op til dig, men jeg ved ikke, der var bygget på en rimelig mærkelig måde, så jeg endte bare med at være inde i den lille bur, og så komme op efter, at du var kommet i kamp. Ja, det var bare smækket noget. Ja, det var god.